It's not easy, change the world alone. It's not easy, but you're not on your own. First mover. Ja. Har du hørt det udtryk? Mm. Ja, first mover. Men first moverne, de får aldrig nogensinde klap på skulderen, eller hvad man siger. De bliver altid sådan latterligt gjort på en måde. I starten i hvert fald. Ja. Måske får de klappen senere Ja, hen. ja, Og det handler jo om også at kunne tørre og bare tage den rolle. ja. Det kan være hårdt nogle gange, ikke? Mm. Specielt i starten, hvor det ikke sådan, hvor folk ikke egentlig vil lytte til en. Men så Danmark kunne jo ikke have levet af vindmøller, for eksempel, hvis ikke der havde været nogle, han har sagt, klimatosser Nej, det er rigtigt. over i Vestjylland et eller andet sted, ikke også? Som havde lavet en eller anden klimatosset vindmøller. Altså, det kunne vi ikke. Altså, Men det er jo det, som er fedt med, at man gør det, og at nogen bliver ved med at gøre det. ja. Og vi bliver også bare nødt til at blive ved med at arbejde på det, ikke? Mm. Fordi det er hele tiden noget, som sker. Mm. Og jo flere vi er, som arbejder på det, jo mere større ændring kan vi lave. Mm.